nok færdig, de bananer her. Jeg tror, den her den virker sådan en lille smule. Det lugter sådan. Det er Jungs. Det er klart, at de er blevet så dårlige. Du spiser aldrig frugt alligevel. Jeg har købt dem til smoothie. Jeg skulle god nok den her, mand. Er det kamera? Mhm. Nu er der Young. Filmer du? Mhm. Sådan jo. Nå, så lige stop til det. Stop. Stop! Det ser ikke ud til at smage ret godt. Det er da også færdigt. Nasty. Det er da også færdigt. Vi kommer til at Ja. Var det overhovedet frossen? Nej. fordi alle børnene, de var helt søde op, Jungs. Alle børnene. Bærene. Nå. Det er helt mærkeligt, man sætter op fra hele tiden. Vi skal altså have det her til hele næste uge også. Vi skal lægge det ind på værelset, så folk bruger det bare her. Okay, jeg tager det med. Og nu er jeg jo en opvask. Gider du ikke vaske den der lyserøde kop op? Eller lyserøde... Jeg vil ikke bare bruge én kop. Okay, godt. Mit er vasket op. Men det er på en ske. Jeg kan godt lide, at det bliver sådan helt sort i kameraet, det der. Gør det. Det er ulækkert. Vil du vaske den her for mig? Det ser også lidt ulækkert ud. Er du så kold? Ja, lidt. Hej Peter. Var det en god tur? Har du været på Er dam? du løbet ud? Hele vejen ud, hele vejen Må jeg ud. prøve at smage snart? I don't believe that Smager det godt? Smager det ikke godt ligesom saft, eller hvad hedder det, juice? Smager underligt. Hvad er det? Jordbær, altså. Hindbær. Alt muligt. Alt muligt. Jeg kan Det er godt. meget banan. Der var mega mange klumper i. Det er lige så du var færdig. Det var det ikke. Ej, hvor er du dum, mand. Det er godt, at vi fik en film. Det skal man gøre, når der er kamera på. Fordi så meget har vi at lave. Ja. Det var film, mens vi lavede smoothie. Det er ligesom juice. Ja, sinister. Det var klart. Har I set Anne? Hun er død. Hun døde lige herude. Hun er lige blevet fjernet. Fuck, det stinker af banan. Jo, så kommer hun Der er her. meget banan i. Hun gik her. Hej deroppe. Banan og æble. Fuck, han er dum. Jeg ved ikke,